Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Vi har lige været herinde for at spille, men det gik ikke så godt, fordi jeg var virkelig ikke noget at lave. Så den her, der vil vi begynde at lave noget. Så vi tager en pickaxe, skriver til freden.dk. Hold nu. Nej. Det er stor pickaxe, Jeg vil have en pickaxe, jeg er låst. Siger vi. What? Det er jo ikke penge. Nu er jeg nu. Nej, jeg kunne købe 2. Det er en lille krone. Det er umuligt at ske. Jamen lad os bare begynde at mine lidt. Imens skal vi lave en lille... Jeg ved ikke hvad vi kalder det, men vi kan snakke lidt om min server. Eller min kanal. Men altså... Jeg har jo som sagt tænkt mig at spille en masse person sådan på forskellige servers. Men der er en server, hvor jeg er inspektør, hvor det var, jeg kunne vælge ejer, men jeg vil hellere være inspektør. Men nu kan jeg også vælge YT-rang, fordi jeg startede den her kanal. Og det eneste krav er bare, at ejeren kommer til at være med i nogle af videoerne. Og det har jeg så sagt ja til, fordi... Men jeg skal bare lige få min... Hvad er det nu hedder? Jeg kan lige tjekke med det, hvor jeg så det. Min Megax ind på Skype igen, fordi den ligger kun på mit OBS lige nu, og det skal jeg lige få fikset. Fordi at andet kunne være lidt dumt. Så det er vel bare det, jeg vil sige. Men så kommer vi også til at spille lidt mere Skywars. Altså Skyblock, der spiller vi allerede rigeligt. Og det kommer jeg til at blive ved på den her sted, der er lige nu. Men måske kommer vi også til at spille lidt inden for Freebo, for jeg er stadig sent, men jeg har altså over 20.000 kroner, så jeg håber virkelig ikke at overleve med det. Det må I lige skrive i kommentarerne, hvad I mener om det. Så ja. Men der kommer ikke så mange videoer op i dag, og det er lidt ærgerligt, fordi den her kanal er jo ny, og man vil virkelig gerne lave videoer i starten. Jeg kommer ikke til at fortsætte med, at jeg laver 10 videoer hver dag. Det er altså lidt overdrevet, og det har jeg også fået at vide. Men ellers er det her vel helt fint, synes jeg. Der er Twitch, der er på Twitch lige nu. Jeg har lige været inde for at se hans livestream. Men det er ikke særlig interessant. Han reklamerer bare for sin Twitch. Det er altså ikke særlig godt. Men ja, det vil jeg så ikke gøre. Jeg vil ikke reklamere for min kanal på min kanal. Det vil være lidt fucked up. Fordi så er jeg allerede på min kanal, og jeg forstår det fandme ikke. Så hellere bare lave en livestream, når man har reklameret som trierne eller noget sådan. Først skriver de der, og så twitcher de. Så det her er vel bare lidt info om min kanal her. Så nu hvor jeg har fået alt det her ud, så tror jeg snart, at vi skal gå tilbage til Spawn for at sælge det her. Men det var hyggeligt at snakke lidt, tror jeg. Jeg ved ikke, hvordan I har det. Det er jo ikke en stream, så jeg ved ikke, hvordan jeg har det. Men i hvert fald, så tror jeg, at måske snart jeg laver en OBS-tutorial mere, fordi at det kunne være ret fedt, hvis I vidste ligesom lidt mere end mig. Fordi så kunne jeg lave nogle flere OBS-tutorials. Og så
vil jeg kunne hjælpe jer mere, fordi jeg er ret lærende, når det er, at jeg sætter mig i lærerforældrene, så ender jeg bare med at blive bedre end dem, der har lært mig det. Der var lige en sweet hacker, ham reporter, jeg lige vil hjælpe den her video. Men som sagt, det spiller han på Afflex igen, og der har vi ham til speedhackeren. Yes, der fik vi det der på video. Jeg sender lige et link til ejeren, fordi at han skal fandme ikke gå rundt her. Sådan der. Og ejeren der. Kopster der. Yes. Så har vi fået lidt penge. Jules. Men lad os lige skrive til ejeren. Det var åbentlig, var det. Frem på er gået. And River. Det var ellers planlagt, at i den her video, der skulle jeg have vagt, men det ved jeg ikke, om jeg får. Så jeg kunne alligevel bare lige meget. Sorry. Men ja. Nå ja, forresten så kan jeg lige se, at mine ven her Mantas, som er ejeren af den server, jeg skal optage på, August Smed. Det er så en, jeg har skypet med. Han er lige kommet op på de 63 subs. For grip. Så tillykke til ham. Jeg har jo stadig kun et sub. Rip. Really. Rip. Men så lad os lige se, om vi kan finde en celle der til salg. Hvor der sætter? Der. Mod. Mod det her. Hjemme. Det bliver nyttigt. Det kan jeg altid give. Der giveaway. Er der giveaway? Oh my god. Oh my god. What? That doesn't happen. Får jeg ikke mere? Hvor er det okay med en stak brød? Det må jeg sgu have noget. Kan vi ikke få noget vagtgear? Kom nu. Næste nu. Yes. Vi har fået indtil videre en stack else, en stack bread, 2 stacks iron apples. Jeg ved ikke, om jeg skal sælge iron apples. For satan. Ja! Nej, det skal I.
Stop tyranni. Tyrannien. Åh, krop. Den vil jeg gerne være med i. Så I scripter? Nej, vi så ikke scripter. Nice. Skal vi se. Fucking tager det ikke er ændret. Så står altså foran baggrunden. Jeg tror lige på det ikke skal gå ned på det. Jeg kan godt huske det her link i tråden. Det bliver slut. Er det blevet slut? Er det blevet slut? Det er sgu ikke. Okay, wow, det er sat mega vi har kun 14 med det slut. en video. Smash. Det er fandme noget lort. Men jeg vil håbe, jeg får det. Ja, jeg kan. Au! Det der gjorde sgu da ondt. Nå, men jeg tror, jeg slutter videoen af. Vi har fået nogle ting, vi har haft det hyggeligt, og det har været virkelig sjovt. Men den her video skal ikke være alt for lang. Så jeg stopper den her video nu, og så siger vi dag til næste gang. Så jeg siger farvel nu.